Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der er det min første rigtige video i min nye lejlighed. Jeg har jo vlogget, og det er nok også det, jeg kommer til allermest. Men i dag så får vi sådan en rigtig main channel video. Jeg føler det 100 år siden, men det føler jeg altid. Okay, så her for 2 dage siden, tror jeg, der sagde jeg, skrev jeg ud på min Instagram story, at jeg rigtig godt ville lave sådan en video, sådan your assumptions about me. Og det er sådan lidt jeres antagelser, fordomme omkring mig. Så i dag der vil jeg læse dem, og jeg vil reagere på dem, og jeg vil sådan svare på dem, om det sådan er sandt eller falsk, eller ja. Og jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke havde kigget på dem før nu, fordi det har jeg. Det er sådan, man vil gerne, altså sådan, det er jo spændende at vide, sådan, hvad folk tror om en. Og jeg vil sige, at der er virkelig også været nogle onde nogen, hvor jeg bare tænker, jeg tror ikke engang, det der, det er en fordom. Det er bare sådan en, du ved, der er nogen, der bare direkte har skrevet, at du er en bitch, at du er dum, og du er blank, og du er fucking arrogant, og du ved, det ved jeg ikke. Men ja, jeg spurgte jo selv om det, så I er virkelig mange, der har skrevet noget, så jeg tænker egentlig bare, at vi skal se at komme i gang, og så vil jeg prøve at tage så mange som overhovedet muligt. Den allerførste, der kom, det er, du har altid drømt om at være københavner. Og altså, jeg har altid været københavner, jeg ved ikke, hvorfor folk får det andet fra. Det er også noget, jeg snakkede om i min tidligere vlog her, men prøv at høre, jeg blev født på Nørrebro, på Ægirsgade. Efterfølgende har jeg boet i Valby i alle mine år, og nu er jeg flyttet til Indre København. Og I kan bare selv prøve at google det, men både Nørrebro, Valby og Indre København er København. Det er i hvert fald alt sammen under Københavns Kommune, så ja. Jeg har altid været københavner. Og engang så fik jeg slag for at sige det, fordi folk de synes, det var cringe. Men altså, okay, så folk fra Jylland må da ikke sige, de er jyder eller hvad, altså. Så er der en, der skriver, tror du er helt vildt nemt at snakke med, men har svært ved at åbne det helt op. Og ja, altså det vil jeg sige er sandt, fordi at jeg har prøvet meget det der, hvor at sådan, hvis jeg snakker med en eller anden person, hvor at, ja, de ikke, altså, vi ikke kender hinanden rigtigt, så de bagefter været sådan, ej, du er faktisk virkelig sød at snakke med. Og det er ikke noget, jeg siger bare, fordi at jeg gerne vil virke nice, men det har de faktisk sagt til mig. Men ja, jeg har helt klart lidt svært ved at åbne mig op, altså især for folk, jeg ikke kender, men lige så snart jeg ligesom bliver venner med dem og begynder at stole på dem og alt det her, så åbner jeg mig rigtig meget op. Så det er sådan lidt, der er lige en hårfin balance. Okay, this one is shady. Du stoppede dit venskab med Cilla og Angelica, fordi at de udnyttede dig. Og jeg ved, at der er rigtig meget om al den her snak, ikke? Og lad mig bare sige det, fordi at Cilla og Angel, vi gik jo i folkeskole sammen, og vi har bare været sådan en trækløver hele folkeskolelivet. Og så tror jeg bare, at da vi kom op i de ældre klasser, så tror jeg bare lidt, vi begyndte at få sådan lidt hver vores personlighed, og hver vores sådan, altså hvilke folk vi sådan gerne ville være venner med, og sådan, ja, vi havde rigtig mange sådan uenigheder. Altså vi var bare rigtig uenige om rigtig mange ting, og jeg så lidt sådan mit forhold med dem, som værende næsten sådan kæresteforhold, altså sådan, fordi ja, vi slog jo os op, kan man sige, når man kigger tilbage på det, men nu er det også over 2 år, og ja, vi blev uvenner, og vi blev uenige om mange ting, men vi har, hvis I måske har lagt lidt mærke til det, så har vi fundet lidt tilbage til hinanden igen. Ja, de skal også op og besøge mig i min lejlighed, og vi har det bare, altså, når vi er sammen, så har vi det bare som om, sådan, som den gang, hvor vi havde det fucking grineren. Vi skulle måske lige sådan alle sammen vokse op i sådan hver vores boble, og så sådan lige finde os selv, og så når vi havde fundet os selv, som jeg føler sådan, vi rimelig meget har nu. Nu er vi alle sammen 18 år, så ja, okay. Så sidder folk, at der er 24 og tænker, nej, hej. Men jeg vil bare sige, at det er i hvert fald, imellem vi har været 16 og 18, der har vi ikke haft kontakt. Og det tror jeg bare har været på vores alles bedste. Så er der en, der skriver, at du er vild med at spille håndbold. Og ja, altså hvis I har fulgt lidt med, så ved I nok også, at jeg startede til håndbold. Og det var faktisk fordi, at jeg spillede, da jeg var helt lille. Jeg tror, jeg gik i 3. klasse. Og jeg har bare altid elsket håndbold. Og sådan, hver gang det var i fjernsynet, så har jeg set det. Og jeg har altid fulgt med. Og altså, jeg synes, det er altså virkelig nice sport. Det er sådan min yndlingssport. Og så jeg har faktisk i lang tid, jeg tror siden 8. klasse, overvejede at starte til håndbold. Og så tror jeg bare her under lockdown, så var jeg bare sådan, fuck det, jeg gør det. Og nu går jeg Rødovre håndboldklub på et hyggehold. Det vil sige, det er bare sådan, vi hygger os bare med det. Jeg synes, det er mega grinerende, også fordi man behøver ikke være totalt verdensmester til det. Men man kommer bare så det en gang om ugen, nogle gange er der også kamp, og så er det bare fucking hyggeligt. Så ja, jeg er helt vild med det. Okay, så er der en, der skriver, at du er snobbet. Og jeg sad lidt og tænkte over den her, og jeg kan huske, at jeg skrev også til nogle af mine venner, sådan,
er jeg snuppet? Og jeg søgte også på Google, sådan der, hvad sådan den helt sådan præcise definition af, hvad snuppet var. Og det var sådan noget med, at man ser sig selv højere end andre. Og det vil jeg bare sige, at det gør jeg overhovedet ikke. Altså sådan, overhovedet ikke. Så jeg vil sige, nej, jeg er ikke snuppet overhovedet. Altså det er også, altså hold nu kæft. Jeg håber ikke, at der er nogen, der tror, jeg er snuppet, for det er jeg virkelig ikke. Jeg ser alle mennesker som lige og ligegyldig hudfarve, race, etnicitet, religion. Hvem man er attracted to, altså ligegyldigt hvad, om man har mange penge eller ej, hvilken familie man kommer fra, I don't care, du er et menneske ligesom alle andre, og vi er alle sammen på lige fod. Så der er en, der skriver, du kunne aldrig finde på at flytte til Jylland. Og nej, det tror jeg bare ikke, men det er også fordi, jeg er bare vokset lidt op i sådan storbyen. Og jeg, nej, jeg tror bare ikke, nej, det kunne jeg faktisk ikke. Det kan være, jeg flytter lidt, når jeg bliver ældre, flytter lidt ud for København, men altid sådan, tror jeg ikke, altså det kan jeg bare ikke, jeg ved det ikke. Okay, efter jeg flyttede i min lejlighed, så altså der er sindssygt meget om penge og alt det her. Men der er en, der skriver her, du tjener virkelig mange penge, men du vil ikke flashe for meget. And let's just be honest. Ja, i forhold til min alder, og i forhold til det hele, så tjener jeg mange penge. Og du ved, det er ikke sådan, man er ikke så vant til i Danmark at snakke om sådan noget her. Men jeg vil også sige, nu har jeg været, jeg startede på YouTube dengang, det er ikke engang fantes-agtigt, i sådan 2013. Og jeg var 11 år gammel, og jeg sad og filmede på min mors webcam. Og så med tiden, og det har bare altid været min interesse at lægge billedet på Instagram og videoet på YouTube. Også dengang det ikke engang var en ting, og der ikke var noget, der hed en influencer. Jeg vil bare sige, med tiden, så har det bare åbnet rigtig mange muligheder. Jeg har jo skrevet en bog og været med i alle, altså alt muligt. Og så kører jeg jo selv mit sådan eget selvstændige business her med this. Og jeg vil sige, at ja, det, altså ja, jeg tjener mange penge, men jeg arbejder også rigtig meget. Det er nok noget, jeg ikke sådan helt sådan viser så meget igen. Også fordi, jeg ved ikke, jeg har ikke den, altså jeg har ikke det der behov for at flashe. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke helt. Det er vel sandt. Ej, der er bare nogen, jeg ikke kan se, hvor jeg sådan, hvordan tror I det her? Sådan, hvor kommer det fra? Okay, men der er, igen, det her, det er sådan en ond en. Men der er en, der skriver, at du faktisk er lidt irriterende at være sammen med. Jeg vil sige, altså mine venner synes ikke, jeg er irriterende, så jeg ved ikke, hvem der skulle synes, jeg var irriterende, fordi jeg ved ikke, altså, hvad skal jeg svare? Jeg ved jo ikke, hvad andre synes om mig, når de er sammen med mig, men jeg ved bare, at de ikke synes, jeg er irriterende, for ellers ville de jo nok ikke være sammen med mig. Så er der en, der har skrevet, at du kun har haft én kæreste. And that's true. Altså, hvis vi lader være med at snakke min 7. klasse kæreste med, så ja. Yeah. Der er også en, der har skrevet, du er forkælet. Og jeg vil da sige, at det føler jeg slet ikke, at jeg er. Fordi jeg ved ikke, jeg føler, at man er, altså jo, selvfølgelig, mine forældre har været mega søde over for mig og alt det der, men jeg har aldrig fået i hovedet og røv. Altså, det har jeg aldrig. Jeg, altså, alle de ting, jeg har, når jeg bare lige sådan kigger rundt, så på sådan, de ting, som jeg sådan ejer, det er nogen, jeg selv har købt, sådan for min egen penge. Men det er også fordi, jeg har muligheden for det, fordi at jeg jo som sagt tjener min egen penge og alt det her, så ja. Yeah. Men nej, altså, jeg vil ikke sige, at jeg er forkælet. Det vil jeg virkelig ikke sige. Så er der en, der skriver, du er mega arrogant. Jeg kunne jo skrive til hende her pige, når jeg var sådan, hey, har du et eller andet, du godt vil sige, eller hvad fuck-agtigt, ikke? Og hun skrev, at jeg bare virker som typen, der er lidt arrogant over for andre end min nærmeste. Og at hun godt vidste, det var en latterlig fordom, men at jeg bare virkede som typen, der enten var sådan mega arrogant eller imødekommende over for nye mennesker. Og det, som jeg også svarede hende, det var sådan, at jeg tror bare, at jeg er mega tilbageholdende. Og det vil jeg også sige, at der måske er sådan en rigtig god grund til, fordi at det er ikke nogen hemmelighed, at jeg voksede op med et kamera lige i røven, ikke? Og jeg var også selv den, der holdt kameraet ret tit. Altså du ved, sådan, jeg kan huske, at jeg lagde alt ud på min Snap Story. Så folk, de kunne bare følge med mig, da jeg kom ind i den der. Altså vi alle sammen har haft lidt den der oprørsfase. Den der lidt, jeg vil gerne være stor og selvstændig og sej, og jeg vil gerne prøve alle de her ting. Men jeg må ikke rigtigt, men jeg gør det bare alligevel. Fase. Og det gjorde jeg, men jeg dokumenterede det bare. Men ja, så jeg ved, der, altså hvis jeg så læser min bog, for eksempel Untitled, så ved jeg også godt sådan der, de ting, jeg har været igennem. Jeg har bare med tiden mødt rigtig mange mennesker, der havde dårlige intentioner. Så når jeg for eksempel møder nye mennesker, så er jeg bare rigtig, rigtig tilbageholdende, fordi jeg godt sådan vil passe på mig selv. Fordi dengang, så var jeg rigtig blind over for det, og jeg var sådan, fik alle med og ind og bare, selvom at de måske, altså jeg kan gå så langt at sige, at en af mine veninder, som jeg betragtede som værende min bedste veninde, og som var med til min konfirmation og alt muligt. Jeg tror ikke, der er ikke nogen af jer, der ved, hvem det er som sådan, fordi at det, ja. Men hun var i hvert fald en af dem, der lavede en af de der gossip-sider og gossip-lysemessen. Der var rigtig mange af dem. Men hun var en af dem, der lavede den med flest følgere. Altså en af dem. Jeg ved stadig ikke, hvem der har lavet den store og den, der lavede det hele. Det var også hende, der sendte den der private video ud til den store, sådan så den blev offentliggjort. Så det er også bare derfor sådan, og nu er jeg bare helt ærlig, det her
det tror jeg faktisk aldrig, jeg har sagt. Men det er også bare derfor, at jeg sådan er meget sådan... Det giver sig selv. Jeg betragter mig slet ikke selv som arrogant. Jeg vil bare sige, at jeg er fucking genert. Det er jeg faktisk. Og tilbageholdende. Og det er der også en grund til. Så ja, genert har jeg altid været. Altså, det har jeg altid været. Ligesom jeg var lille. Og det kan jeg ikke rigtig gøre for. Men det ved mine, altså mine venner også. De ved også, at jeg er fucking genert. Og ja, det kan måske nogle gange godt misforstås lidt. Så er der også en, der har skrevet her. Du har ikke mange venner blandt andre YouTubere. Og det er også noget, jeg selv har tænkt lidt over. Fordi at, som I nok ved, så er der rigtig mange danske YouTubere, der sådan altid hænger ud og altid sammen. Og det er mega, altså, det er mega fedt. Jeg har no beef with anyone. Altså, der er ikke noget der. Jeg tror, det ved jeg ikke. Jeg bliver bare ikke inviteret. Jeg snakker godt med alle, vil jeg sige. Der er ikke nogen, hvor jeg ikke sådan... Jeg tror bare, der er nogen, der måske har nogle lidt tættere venskaber, for eksempel. Men så har jeg for eksempel nogle andre veninder, der ikke er YouTuber og sådan. Jeg tror bare, det er lidt forskelligt. Ja, altså, jo, jeg er på talefod med alle, og jeg ville sagtens kunne sige hej ned på gaden, eller du ved, men ja, det ved jeg ikke. Okay. Der kommer også et par stykker af den her. Men du hader, når folk spørger dig om links, fordi så skal du til at lede. Og ja, det har jeg måske også oplevet, men det er fordi, at hvis nu... Og jeg skal måske også blive bedre til sådan der at sige, hvor mine ting er fra og sådan noget der, ikke? Men det er bare noget, jeg ikke lige tænker over, fordi så lægger jeg bare et billede op, du ved, hvor jeg bare, du ved, har tøj på. No shit. Og så får jeg sådan op til 100 DM's, hvor folk er sådan, hvor er din skjorte fra? Link. Giv du den link? Link. Og du ved, det er sådan, så hvis jeg for eksempel siger, hvor min skjorte er fra, så er der stadig nogen, der siger link. Hvor jeg tænker, okay, der er det bare dig, der er lidt doven og ikke lige gider at gå ind og tjekke. Det er også fordi, så mange ting, det er sådan nogle, jeg har købt for lang tid siden, og så skulle jeg gå ind og, altså nu har jeg fået at vide, hvor mine ting er fra. Hvorfor skal jeg så også finde link til jer? Det kan jeg sgu da selv gå ind og gøre. Sådan har jeg det bare lidt. Jeg sender ikke noget link, hvis jeg ikke lige har et link. Du ved, altså sådan, jeg ved ikke, om det er bare mig, men det prøver. Det irriterer mig så meget. Okay, der er en, der skriver, du har virkelig nemt ved at få venner, og du er mega ekstrovert. Altså udadvendt, vel? Og det er falsk, fordi at jeg er slet ikke udadvendt. Altså, jo, jeg vil sige, der er i visse situationer, jeg kan være virkelig genert og indadvendt. Som sagt, det er også sådan forklaret tidligere. Men så er der også andre situationer, hvis jeg føler mig tryg, så kan jeg godt være sådan meget udadvendt og være meget sådan, hey, og what's up? Det kommer meget an på situationen og sådan, hvilken vibe. Der er. Fun fact, jeg har faktisk kun veninder, jeg har ikke rigtig nogen drengevenner. Altså sådan, jo, selvfølgelig går jeg i klasse med nogen og sådan, men det er ikke fordi, jeg har sådan, jeg har bare kun pigevenner. Because I hate boys. Så er der en, der skriver, at du er meget følsom. Og jeg vil sige, at jeg har aldrig selv sådan opfattet mig selv som værende følsom. Men eftersom jeg virkelig begyndt at gå ind i mit stjernetegn, så er mit stjernetegn det mest følsomme stjernetegn på hele sådan... Du ved, for alle stjernetegn. Og jeg er fisk, Pisces. Så det ved, altså det har jeg også bare fundet ud af med årene, det er nok. Men det er bare fordi, jeg ikke selv... Jeg er også ret god til at bare lidt gemme den væk, eller sådan bare sætte en facade på. Og sådan. Yeah. But yes, inderst inden er jeg ret følsom. Jeg kan hurtigt reagere på ting i hvert fald. Okay, så er der en, der skriver, højt råbende og elsker at være i fokus. Okay, det her er nok den mest falske af dem alle sammen, tror jeg. Fordi... Jeg hader at være i fokus, og jeg ved godt, det er sygt underligt at sige, når jeg står her og filmer en YouTube-video, som jeg lægger ud, kun hvor det er mig, der står og snakker. Jeg ved godt, det hænger ikke lige helt sammen, men jeg kan faktisk ikke lide at være i fokus. Altså, vitterligt, det kan jeg ikke, fordi jeg synes, det ved jeg ikke, jeg føler mig uncomfortable. Jeg er meget hellere at være hende der, der sidder nede i hjørnet, og der er ikke nogen, der kigger på. Og højt råbende, det er jeg da i hvert fald heller ikke. Altså, det, nej. Og til familiearrangementer og sådan noget, så får jeg altid at vide sådan, nå, dig hørte vi jo næsten ikke noget fra, fordi jeg ved ikke, jeg er ikke sådan en, der snakker højt over bordet, og nu skal I høre, hvad jeg lavede i går, og sådan, du ved, det gør jeg bare slet ikke. Så altså, hvis folk de vil høre noget fra mig, så må de spørge, fordi jeg kommer ikke til at stå og råbe det, altså, I'm just gonna say it. Så nej, jeg hader at være i fokus, og jeg er ikke højt råbende. Men det er sjovt, folk tror det sådan, jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Så er der en, der skriver, at... Du går meget op i popularitet, og så har hun lagt sådan en i parentes, Niels Brock. Og hold kæft, hvor har jeg fundet ud af, efter jeg startede på Niels Brock, at der er mange fordomme om den skole. Det skal lige siges, at der er sådan mange forskellige Niels Brock'er rundt i København, og jeg går på det, der hedder Innovationsgymnasiet. Og efter mine observeringer, så... Fordi jeg føler lidt, folk de tænker, at Niels Brock, det er sådan nogle, rich kids, der går og bare har sådan fædre, der bare ejer firmaer derudad, og millionærer, bor på Strandvejen og sådan. Det er det bare overhovedet ikke. Altså, jeg ved ikke, hvorfor jeg har det fra, fordi min skole i hvert fald, nu kan jeg kun tage udgangspunkt i min skole, men det er der ikke. Altså jo, selvfølgelig er der et par enkelte sådan, tilfælde, men det tror jeg, der er på alle skoler. Vi er meget blandet, men det er også fordi, min skole ikke tager ud for afstand, så der kommer nogen sådan fra hele Sjælland. Bare lige, så har vi det i kassen. Og så, om jeg går op i popularitet, slet ikke. Og man skulle måske tro,
det ved jeg ikke, hvorfor man skulle, men det er der mange, der også har skrevet, skulle tro, at jeg var sådan mega populær og sådan alt det der. Det er jeg slet ikke. Og det er heller ikke, fordi jeg har lyst til at være det. Altså, jeg går ikke engang op i det. Altså, sådan, jeg laver bare fandango på gangene med mine veninder. Okay, der er en, der skriver her. Du har et voldsomt temperament. Og det vil jeg sige er sandt. Okay, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det her, fordi at jeg tror både... Det har noget med sådan... Jeg ved, det kommer fra generne af. Det ved jeg bare. Det ligger i hvert fald i mig, selvom jeg ikke er en højtråbende person og alt det der. Så dem, der kender mig, jeg tror ikke, de vil være uvenner med mig. Jeg er meget... Hvis der er noget, der pisser mig af, så har jeg lært med årene, at man skal bare sige livet direkte og i situationen. Hellere konfrontere personen med det sådan der face to face og sådan med det samme i situationen, end at gå hjem og bagtale personen med sine veninder. Det får man ikke noget ud af, kun drama. Og det gør i hvert fald, at de tænker, at det er drama at starte en eller anden diskussion. Men ej, nogle gange, nu kommer jeg virkelig til at expose mig selv, ikke? Men nogle gange, så har jeg virkelig også været sådan, hvor jeg har kigget på mig selv og bare været sådan ind i spejlet. Fordi jeg har virkelig den der mentalitet, sådan, don't fuck with me, otherwise I will fuck you up. Og jeg ved godt, det er sygt at sige det her, men nu er jeg bare fucking ærlig. Og det er lidt kommet med tiden, fordi at jeg tror, at jeg i rigtig mange år fandt mig i rigtig mange ting. Altså, fuck. Men der er virkelig nogle ting, hvor jeg tænker tilbage og tænker sådan, hvorfor gav jeg ikke bare buks, du ved, ikke? Og sådan, hvor jeg sådan nogle gange kan fortryde det, og sådan, altså, man må ikke slå, men bare sådan, du ved, siger et eller andet, eller gør et eller andet, eller et eller andet. Og jeg ved ikke, jeg tror bare, det har sat sig i mig sådan, det der med, at man skal ikke gå og fortryde bagefter, at man ikke gjorde noget i situationen. Og så alligevel, så har jeg også den der, kill them with kindness, du ved. Men altså, jeg gør aldrig noget, der er værre, forstår I? Ej, nu kommer det også til at lyde sådan totalt sådan sindssygt. Men jeg har virkelig prøvet, hvor der var mange mennesker i mit liv med dårlige intentioner, hvor jeg aldrig har gjort noget ved det. Og det fortryder jeg bare den dag i dag, så nu har jeg bare lært. Okay, hvis der er nogen, der sådan der virkelig, virkelig er nederen, så kan jeg ikke. Det er umuligt for mig bare at ignorere det. Altså, det kan jeg ikke. Jeg kommer til at konfrontere personen, og jeg kommer til at konfrontere personen voldsomt. Altså sådan, så personen ikke gør det igen. Så, så ja, jeg har et virkelig temperament. Altså, det har jeg. Men jeg vil også sige, at jeg godt kan finde ud af at bruge det rigtigt. Det er det. Okay, igen, så er der en, der skriver, at du er en snob, som går sygt meget op i følgere og likes. Og nej, det er ærligt. Helt ærligt. Så gør jeg det ikke. Jeg føler lidt, at jeg lidt bare er blevet sat ind i sådan... Ligesom Lou Living sagde på sådan en story her forleden. Jeg ved ikke, om I så det. Det der med, man startede dengang, det var ikke noget. Alle os OG's, vi startede dengang, der ikke var noget, der hedder at kunne tjene penge, at kunne dit og dat. Og så bare fordi vi ikke er stoppet, fordi jeg ikke har valgt at stoppe, så er jeg jo sådan... Hvad skal man sige det? Og jeg vil sige, selvfølgelig er følgere, og sådan, det er selvfølgelig noget, sådan, som betyder noget for mig, fordi at jeg vil bare sige stort tak til alle jer, fordi I er der, fordi I har gjort sådan, så alle de ting i mit liv sådan, har kunne give mening, og sådan, I har bare været der for mig og støttet mig og alt det her. Så det er bare et kæmpe tak til jer. Det er ikke fordi, at jeg sletter et billede, hvis ikke det får nok likes, eller lægger noget op, hvor jeg tænker, det her ligger kun op, fordi jeg ved, det kan få mange likes. Sådan noget tænker jeg slet ikke over. Og det synes jeg bare ikke, at nogen skulle gøre. Jeg lægger et billede op, hvis jeg synes, det er flot. Og nu er jeg helt ærlig, jeg synes, min Instagram er sygt grim. Altså, jeg vil gerne have et flottere feed, men jeg synes også, det er svært, fordi jeg lægger bare, som sagt, ting op, hvor jeg bare tænker, at det er et flot billede, det lægger jeg op. Slet ikke tænker på, om det passer sammen eller noget som helst. Så kunne jeg måske til at gøre det, fordi, ja. Ja. Okay, det her det er bare for at understrege det der med mit temperament. Men der er en, der har skrevet, du kan være en bitch, hvis der er nogen, der har været onde mod dig og dine veninder. Og jeg vil bare sige, det er faktisk sandt, for det kan jeg være. Men så igen, don't push the bitch button. Fordi jeg kan godt lade være, men det kommer af en grund, du ved. Det er bare det, jeg har lyst til at sige. Så ja, altså, wow, jeg føler virkelig, at jeg bliver ærlig med jer nu her, men det er sandt. Altså, det er faktisk rigtigt. Så er der en, der skriver, at du har utrolig store drømme og ambitioner om fremtiden. Og ja, det har jeg. Virkelig. Jeg glæder mig så meget. Den her er også kommet mange gange. Dine forældre betaler lejligheden og alt andet for dig. Og jeg tror, mine forældre sådan, i alt har de betalt... 0 kroner. De har ikke betalt noget. De har ikke betalt noget. De betaler ikke. Det er ikke noget forældrekøb. Det er en lejet lejlighed. Jeg betaler selv husleje hver måned. And that's it. Så nu har vi det for det rene. Okay, der er en, der har skrevet her. Du er meget festglad. Du er den, der altid drikker dig fuld til fester. Okay, jeg vil så sige, en gang var jeg meget festglad. Jeg kunne ikke vente med at komme til fester. Jeg synes, det var det fedeste. Jeg var bare sådan her. Hvor er der fest? Vi skal til fest, piger. Kom. Hvor nu? Det var sådan lidt den gang, så var det sådan, er der hygge? Så tog man derhen. Lige det, at man ikke kendte nogen og bare sidder med et bord og keder sig fucking meget. Hvor nu? Jeg gider ikke til noget, hvis jeg ved, at jeg kommer til at kede mig eller sådan. Jeg elsker bare at tage til fest, hvis det er sådan folk, jeg kender. Og det kan jeg godt lide, og det synes jeg er grineren. Og det der med at drikke, nej, jeg drikker faktisk ikke særlig meget. Og når jeg drikker, så
Altså enten så vil jeg gerne sådan gå all in, eller hvad man siger, hvilket er virkelig sådan sjældent. Og ellers er det bare sådan noget helt stille og roligt, så er det måske bare lige en cocktail, og så er det det. Så kan jeg faktisk bare meget bedre lide at være sådan derhjemme. Det synes jeg bare er mega hyggeligt. Der er mange, der tror, at jeg enten er arrogant eller en diva. Det er bare sygt, ikke? Sådan at der er fucking mange, der bare har skrevet alt muligt, og de kender mig slet ikke. Okay, der er også en, der skriver her, du kommer fra en rig familie. Og det gør jeg faktisk ikke. Altså sådan, det gør jeg faktisk ikke. Altså vi har aldrig, jeg vil sige, vi har aldrig sådan der manglet noget, det er jo ikke det. Okay, vi har faktisk ikke været sådan så meget ude at rejse og sådan noget der, som nogen måske har. Vi har, altså jeg er taknemmelig for det, vi har og har haft og alt det her. Men det er ikke fordi, at det er jo ikke, altså mine forældre har haft de penge, de skal have, tror jeg. Med normale jobs og sådan noget. Så ej, den her, ikke, den så jeg, og så tænkte jeg, hvad, hvorfor, tror jeg, altså sådan. Men der er en, der skriver, at du bare er hende den irriterende type i nærheden af drengen. Og alle jer, der kender mig sådan personligt, I ved, jeg går altid og siger, at jeg hader drenge. Det er en længere historie, men igen. Jo, selvfølgelig findes der søde drenge, det er jo ikke det, jeg siger. Men jeg har bare, det ved jeg ikke. Men hvordan skal jeg sige det her, om det lyder underligt, fordi jer, der kender mig, I ved, altså, I ved det godt, jeg behøver ikke forklare mig, men altså, det er jeg vidderligt ikke. Jeg snakker ikke engang med drenge. Altså sådan, jeg har ikke nogen interesse i at gå hen og være sådan, hey. Så lad mig bare sige, at det er en stor fald. Der er en, der skriver, du er træt af Maja. I har bare været venner for længe til at lade det ligge. Jeg er ikke træt af Maja, og det kommer jeg heller aldrig nogensinde til. Maja er den pige, veninde, jeg har haft i aller længst tid. Vi mødte hinanden i børnehaven, og vi har bare været venner siden da. Og hun er simpelthen en mega skøn person. Og nej, jeg kommer aldrig til at være træt af Maja. Og jeg tror, Maja og vi kommer til at have kontakt resten af livet. So I'm not. Og jeg ved ikke, hvorfor folk tror det, at det skulle være underligt. Det var egentlig det. Jeg vil sige, at jeg havde fået rigtig, rigtig mange fordomme, antagelser, assumptions. Det var meget sådan nogenlunde det samme. De andre, de var bare måske omformuleret lidt anderledes. Så jeg vil sige, at jeg er kommet igennem de fordomme, der nu har været. Jeg håber måske, at jeg har kunne gøre bugt med nogle af dem. Og så var det egentlig også bare lidt for underholdningens skyld. Også fordi jeg synes, det var lidt spændende. Altså overvej lige jer selv, hvis I skulle sige, hvilke fordomme har I om mig. Og så er der 300 personer, som I ikke kender, der bare begynder at skrive alt muligt, og jeg tænker, hvor har I det fra? Hvorfor tror I det om mig? Der var rigtig mange undre fordomme, og så var der selvfølgelig også rigtig mange søde fordomme. Der var også rigtig mange, dem har jeg bare ikke taget med, fordi. Men der var rigtig mange, der skrev, at det ikke nogen fordomme, jeg synes bare, du er pisse skøn, og du virker mega sød, og alt det her. Det vil jeg bare sige tusind tak for, at det varmer mit hjerte rigtig, rigtig meget, og hvis du er en af dem, der har skrevet det, så tak. Flere mennesker er sådan som jer, fordi igen, don't judge a book by its cover. Er det ikke det, man siger? I hvert fald, like den her video, hvis I synes, at det var underholdende, og I måske gerne vil have lidt flere af sådan nogle her videoer. I må også rigtig gerne skrive nogle videoforslag nede i kommentaren til nu, ja, nu hvor jeg har en hel lejlighed at lave videoer i. Det var grineren at filme, og så tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej!